Hej og velkommen til GamerGranny.dk. Hvis jeg glæder min video og kan lide dem, så like og subscribe. Min mand og jeg, vi gik på jagt efter Wolverine, og i andet forsøg, så fandt vi ham nede i Slurpee. Og se lige her engang, hvad der så skete, og yes, jeg blev meget glad. Hjælp mig! Jeg bruger for hjælp, skat! Kom, hjælp mig! Han er hernede! Jeg ved ikke, hvad jeg skyder på ham! Yes! Jeg fik ham! Yes! Lad mig få ham her! Sådan, så fik jeg Wolverine i alle fem styles. I gul og i brun. Og i sølv og guld, og så den sidste selvfølgelig i hollow. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal synes om ham sådan generelt. Han er ikke lige min type. Jeg havde håbet, man kunne få ham uden den der hætte også, men desværre sådan ser det ikke ud til, at vi får ham. Men jeg har også fået hans klør. Prøv at kigge med her. Man kan se her, hvis man trykker på hans build ind i mode, så får han sin klør. Det er lidt sejt, synes jeg faktisk. Sådan. Held og lykke derude, og jeg håber, I alle sammen får Wolverine i dag. Vi ses. Hej.